Hej så alle sammen, og velkommen til HowTo. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man laver en Minecraft-server. En helt normal, 1,10. Så man starter med at gå ind på minecraft.net. Så går man op i download her. Så går man lidt ned. Så kommer der en her. Så trykker jeg setup. Og så kan man downloade den lige her. Trykker man i Google Chrome, der skal man bare trykke behold. Så download, mens den lige er downloadet. Så går man ud på skrivebordet her. Så højreklikker man. Højreklikker man, og så ny, og en ny mappe. Og så kalder jeg den bare Minecraft server. Og så den fil, vi har downloadet her, den trækker vi så over i den mappe her. Og så er der en lille kode her, den skal man kopiere. Højreklikker man på den, eller markerer den og højreklikker og bare kopiere. Så går man ind i den her mappe, så højreklikker vi på den her. Så trykker vi omdøb, så går vi hen, og så sletter vi indtil der. Så den bare hedder Minecraft_server. Højreklikker, ny, og så er det en tekstdokument. Og så dobbeltklikker vi på den. Og så højreklikker vi, og så sætter vi den der ind, kopieret den her kode her. Og så skal vi gemme som. Så skal vi kalde den start.bat. Og så skal jeg ned under filtype, der skal vi vælge alle filer. Det er meget vigtigt. Så kan vi godt slette den her ved at højreklikke og bare trykke slet. Ja. Og så kan vi starte den op. Og så vil den nok lukke ned igen. Fordi at du skal her, der er en der hedder EULA. Dobbeltklikker du på den. Og så her hvor der står det her files, så sletter vi det. Og så skriver du bare true. Det er TRUE. Og så lukker vi den her ned. Og der vil selvfølgelig være link til det her i beskrivelsen nede. Det er bare direkte ind på den her side. Så nu kan du egentlig bare starte den op igen. Og så skulle der gerne komme en masse filer herude. Og så er det selvfølgelig med, så kan du med join den ved at, skal vi lige lige med, hvordan man joiner den. Så venter vi lige på en loader. Når den er på 100% det der, så er den klar. Så nu står det done, så er den færdig. Så kan du bare lukke den der ned der. Og så kan du åbne Minecraft. Og så selvfølgelig skal du vælge den version, vi downloadede. Det er 1,10,2. Og det vælger du så her, 1,10,2. Og der har jeg valgt her. Så kan jeg bare play. Og hvis I godt kunne tænke jer at vide, hvordan man får sine venner ind, og det der, så kan I bare se den der, jeg har lavet en anden video her. Man kan nemt gøre det. Så kan man multiplayer, add server. Og så vælger man bare, skriver man lokal, LOCAL, HOST, og så done. Og så skulle den gerne komme op hernede. Så kan man, og så har du egentlig lavet din egen server. Og der kan du bare spille med dine venner og alt det på. Så ja, det var egentlig bare det. Så dine venner kan ikke komme ind på den, før du har lavet det, ligesom jeg har gjort i en af videoerne. Så skal du enten kan du åbne en port på dine router, og så kan du selvfølgelig, det laver jeg ikke lige foreløbig, men det kan være, det kommer på en video. Skriv lige, hvis I gerne tænker det, så i skrivelsen, så lukker jeg ved. Sådan der. Så ja, tak fordi I så med i den her video. Vi ses. Hej hej.